Julen står for døren. Vores gader og forretninger og hjemmene er pyntet til jul. Og der er jo rigtig mange ting, som hører julen til. Og en af de gode traditioner, der hører julen til, det er, at vi sender hilsner til hinanden. Og derfor vil jeg gennem den her video sende en hilsen til alle i det danske missionsforbund. Jeg ser tilbage på året 2013 med stor glæde på besøgene i menighederne, og hvor jeg ellers har været sammen med jer rundt omkring til sommerstævne og forskellige arrangementer, det har været. Og jeg vil gerne her i dag på en særlig måde bringe en hilsen til alle jer, der er præster i Missionsforbundet. Jer og jeres familier. 2013 det blev et år, hvor vi fik glæden af at få to nye præster i vores fællesskab, i det at der var to, der blev indsat i præstetjenesten i henholdsvis Haderslev og Thisted. Og går vi bare et år tilbage, så fik vi tre nye præster sidste efterår. Og det betyder, at vi nu har en rigtig god flok præster, og det er et rigtig godt team. Og I gør alle sammen et rigtig godt stykke arbejde ude i menighederne rundt omkring i landet, der hvor I er hver især. Jeg vil gerne benytte den her anledning til at bringe jer en speciel hilsen her op til jul. Og ønsker jer Guds velsignelse både over jer selv, over jeres liv, jeres tjeneste, over jeres familie og over fællesskabet i den menighed, som lige præcis du er ansat i. Julen er jo på mange måder en hektisk tid, men jeg vil ønske for jer som præster, at I også må opleve, selvom I skal forberede juleprædikner og måske prædikner til arrangementer i juleugen og hvad der nu skal ske, at I også må få lov at opleve, at julefreden den sinker sig både hos jer selv og hos jeres familier. Jeg tænker også på alle menighedsrådene, som jeg har fået lov til at møde igennem året. Det har været fantastisk at få lov at sidde sammen med jer rundt omkring i menighederne efter en gudstjeneste, en søndag eftermiddag eller måske på andre tider i løbet af året, og få lov til at sidde og tale med jer og lytte til jer og høre, hvordan livet det er i menighederne. I er jo de frivillige medarbejdere, og dem har vi rigtig mange af i det danske missionsforbund. Uden frivillige medarbejdere, så var vores menigheder der slet ikke. Så alle jer, som har påtaget jer en tjeneste i en af menighederne, I gør et fantastisk stykke arbejde. Her tænker jeg ikke bare på menighedsrådene, men også på børne- og ungdomsledere, på dem, der holder seniortræf, og dem, der laver kirkeblade, og alle, der har praktiske opgaver, dem, der leder fællesskabsgrupper og klynger og cellegrupper, og hvad vi nu kalder det, og dem, der står for sang og musik og alt sammen. Ja, det er så mange ting. Men alt sammen er meget, meget vigtigt, og alt sammen er med til at berige den lokale menighed og menighedens liv. Men så er der også nogen, som måske ikke ligefrem har en konkret titel i form af en lederpost i en bestemt arbejdsgren. Jeg tænker her på alle de mange, der er med i forbøn, og det er selvfølgelig også dem, der har de her titler, men det kunne også være andre, som er med i forbøn for menighederne og for det danske missionsforbund. Og jeg vil også gerne sige til jer, at I er betydningsfulde. I gør et vigtigt stykke arbejde. Der er nemlig brug for, at der bliver bedt for hver enkelt menighed. Der er brug for, at du er med i forbøn for din menighed, og der er brug for, at der bliver bedt for fællesskabet af menigheder i det danske missionsforbund. Fordi bøn gør en stor, stor forskel. Så tak også for den tjeneste. Så vil jeg også gerne sige tak til forbundsrådet og til alle andre, som jeg møder i forskellige udvalg på national plan. Og jeg oplever, at det er rigtig dejligt at arbejde sammen med jer, og jeg synes, at vi har haft rigtig mange dejlige timer sammen rundt omkring bordet i årets løb. Når vi ser tilbage på 2013, så er det jo klart, at årets højdepunkt, der er vel ikke så mange, der er i tvivl om, hvad det er, det må jo nødvendigvis være sommerstævnet på Lindenborg. Det var jo en fantastisk oplevelse for første gang at holde sommerstævnet der og opleve, hvordan faciliteterne var rigtig dejlige og rammerne rigtig gode, og vejret også fantastisk vejr, 30 grader hele ugen, som jo gjorde, at i hvert fald en del stævnedeltagere nød et dagligt bad i Roskilde Fjord. Og så var der masser af god undervisning og inspiration,
som vi kunne tage med os hjem fra stævnet. Det var jo også en uge, hvor vi fejrede Missionsbunds 125 års jubilæum og så tilbage på pionertiden og begyndelsen på det danske missionsbund. Men selvom det nu er gået 125 år, så er det rigtig godt at konstatere, at vi stadigvæk er en bevægelse, der er fyldt af liv og gå på mod og fremtidstro. Og netop ved det, at vi også har holdt vores stævne på Lindenborg, så vil jeg også gerne her bringe en hilsen til skolens forstander og familie, og til alle lærere og alle medarbejdere, og jeg vil bare sige, at vi glæder os allerede til at komme tilbage og holde stævne på Lindenborg næste sommer, i sommeren 2014. Sommerens stævne tema var jo Tro bygger bro, og det er også navnet på en tænkning og et arbejde, der foregår i Missionsforbundet, hvor der sidder et udvalg og arbejder med, hvordan vi kan fremme, at troen bliver givet videre til næste generation. Og lige nu så er der tre menigheder, som er i en fase som pilotmenigheder, og vi er meget spændte på at se, hvad der kommer ud af det, og hvilke frugter og erfaringer, der høstes i de menigheder. Og meningen er jo, at de erfaringer, der kommer gennem de tre menigheder, også skal blive andre menigheder til del fremadrettet. Så er det jo sådan, at når vi siger missionsforbundet, så tænker vi jo naturligvis også mission. Og vi har jo en hel del missionspartnere og medarbejdere rundt omkring i landet, jeg mener rundt omkring i verden, som vi glæder os over. Men vi har også nogen herhjemme i Danmark, som arbejder med for at virkelig gøre den mission, som andre gør ude på missionsfelterne. Og her tænker jeg på alle vores missionsudvalg, Thailandsudvalget, Grønlandsudvalget, Ghanaudvalget og Rumæniensudvalget. Tak også for den indsats, I gør, som gør det muligt at drive mission langt, langt væk herfra. Vi glæder os over vores missionærer og missionspartnere rundt omkring i verden. Jeg tænker på Jaria og hendes arbejde og medarbejdere på Fredens Stemme, Voice of Peace i Chiang Mai, hvor vi jævnligt hører fantastiske gode rapporter derfra om mange mennesker, som får evangeliet gennem det mediearbejde, som går ud fra Fredens Stemme. Eller Som Wang, som arbejder i fængslet oppe i Udon Thani, og som ind i et buddhistisk samfund har lykkes i at bringe evangeliet og plante en menighed og bygge en kirke op i fængslet, hvor flere hundrede, ja flere tusinde, har oplevet Kristus som en levende virkelighed og er blevet døbt midt i fængslets dagligdag. Det er jo fantastisk. Jeg tænker på Kerner og Dave Eubank og deres teams, som arbejder i grænseområdet Thailand, Burma og går ind og har gjort i overvis gået ind i de burmesiske jungler og bragt evangeliet til mennesker på flugt og bragt nødhjælp og på alle mulige måder været med til at hjælpe de her mennesker. Eller Dr. Simon og hans arbejde med at bygge bibelskole i flygtningelejren i Mela. Eller Francis og Chantal og deres arbejde med børnehjemmet Father's Home i Ghana. Et fantastisk arbejde, hvor børn, som egentlig ikke havde meget at se frem til, de får lov til at opleve at få en fremtid og et håb igennem det arbejde, som blev gjort derude i Ghana. Og så har vi selvfølgelig også et par missionsfelter, hvor vores missionspartnere de forstår dansk, og derfor en særlig hilsen også til jer, Jens Jeremiasen og din familie i Ilulissat. Vi glæder os over, at I var villige til at flytte dertil og blive engageret i arbejdet der, og vi glæder os over de positive rapporter, vi har fået lov at høre derfra i løbet af efteråret, også efter I er kommet til byen. Jeg vil også gerne bringe en særlig hilsen til Dorte og Cornel Pascu, vores missionærer ude i Rumænien, og det var en stor oplevelse også at få lov til at besøge jer endnu en gang her i efteråret og opleve og se, at arbejdet fortsat spirer og gror omkring jer. Jeg vil slutte den her lille julehilsen med at læse fra Matteus evangelie kapitel 1, vers 22 og 23. Alt dette skete, for at det skulle opfyldes, som Herren har talt ved profeten, der siger, se, jomfruen skal blive med barn og føde en søn, og de skal give ham navnet Immanuel, det betyder Gud med os. Det er ikke så lige til at være kirke, og vi taler jo rigtig meget med hinanden om, hvordan man skal være kirke i den tid, som er nu.
Men der er det godt her i juletiden at blive mindet om netop det her ord. Kirken handler om Jesus Kristus, og han er Immanuel, Gud, som er med os. Det har vi jo erfaret i 2013. Jeg tror også, du kan se tilbage på nogle oplevelser, nogle erfaringer, hvor du kan sige, ja, Gud var der, han var med mig. Og når vi nu skal tænke fremad og skal se ind i 2014, så vil jeg gerne at give dig det her ord, og at du kan tage det med dig. Både at det kan være noget, som du kan grunde over her i juletiden, men også at det er noget, du må gå ind i det nye år på. Troen på, at Gud, han er med os. At Gud er med os betyder nye muligheder, for han er ikke uden muligheder. Han er almagts Gud. Så jeg vil gerne med det her ord ønske jer alle en rigtig glædelig og velsignet julehøjtid, og når den tid kommer, et godt og velsignet nytår.